Hej, jeg hedder Henrik. Jeg er til daglig lærer ude på Stab Efterskole, og jeg er en af idémagerne bag et nyt koncept, vi laver i DGI Vestjylland, som vi har kaldt Talentskole. Det skal tænkes som et ekstra skulderklap til de gode gymnaster, der springer rundt i foreningerne. Henrik, kan du fortælle noget om, hvad Talentskolen der går ud på? Altså med, hvad man vil opleve på skolen og hvad man lærer derude? Man oplever, at man får 2 hele dage i et spritny springcenter på Stab Efterskole, som indeholder en masse store trampoliner, springgrave, klodsgrave og andre nye redskaber. Derudover så vil I møde en masse andre unge mennesker, som kan det samme som jer. Det vil sige, de kan det samme spring og har helt vildt med at springe eller gymnastik. Til sidst så vil vi møde nogle instruktører, som helt sikkert vil gøre alt for, at I kan lære noget nyt i de 2 dage. Hvilke talenter kan så deltage på den her talentskole her? Altså, er der nogle specifikke krav og nogle spring, man skal kunne? Ja, vi har sat nogle krav over for at være sikre på, at vi får de gode gymnaster for hver forening. Man skal kunne 2 af 3 spring uden modtagning, et araboflik, et kraftspring eller en straks salto med hele skrue. 2 af de 3 spring skal man kunne for at kunne deltage. Derudover så skal man være maks 14 år, det vil sige dreng eller pige, det er lige meget. Og så skal man kunne deltage begge datoer, og de datoerne det er søndag den 6. november og lørdag den 10. december. Begge dage fra 9 til 16. Vi håber, at der kommer rigtig mange, og vi får 2 rigtig super fede træninger.